Hej, og velkommen til min spritnye podcast, som jeg har bestemt mig for skal hedde Løs på tråden. Det kommer til at være en strikkepodcast, der jeg bruger rigtig meget af min fritid på at strikke. Og jeg har selv stor fornøjelse at se på nogle af de mange andre danske strikkepodcaster, og jeg finder stor inspiration i dem. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne være, at der var også nogen, der kunne få inspiration fra mig. Og den kommer også til at køre. Den almindelige skabelon. Hvor vi måske snakker lidt om, hvad jeg har på, og hvad jeg har færdige projekter, og hvad jeg har gang i. Måske lidt om, hvad jeg kunne tænke mig at strikke. Jeg hedder Maja. På Instagram, der hedder jeg Jaffalaf. Det gør jeg også på Ravelry, men jeg bruger ikke Ravelry som andet end sted til at købe opskrifter. Der ligger nogle få projekter derinde, men jeg har slet ikke opdateret det. Så det er ikke... Det er ikke rigtigt lige. Jeg bilder mig ellers selv ind, at jeg er et systematisk menneske, der godt kan lide ting, kommer i kasser og den slags. Men det der med at skrive op på Ravelry præcis, hvad man har af lagergarn og hvad man har brugt og sådan noget, det er for systematisk til mig. Jeg er nok også sådan en, der godt kan lide at springe lidt over, hvor gærdet laves, hvis der er en mulighed for det. Vi kunne kalde det effektiv. Men jeg hedder Maja, og jeg bor her i Viborg, i vores 70'er parcelhus sammen med min mand, Kenneth, og vores tre børn på 12, 10 og næsten 8. Til daglig, jeg er jurist, og jeg arbejder med lægelig videreuddannelse, blandt andet og også andre sundhedsuddannelser i Region Midtjylland. Før det, der har jeg været ansat ved Danmarks Domstol i en lang årrække forskellige byretter, og så har jeg været offentlig anklager før det. Inden vi går videre til at snakke om, hvad jeg har på, så kan vi lige så godt lige få det af vejen. Det vil være ret tydeligt, i hvert fald for mig er det ret tydeligt, at jeg ligesom mangler noget i venstre side, og det er fordi, jeg for 2,5 år siden fik brystkræft. Og da jeg så får man jo tilbudt en rekonstruktion naturligvis, og det var ikke rigtig lige noget for mig, og protesen, den blev jeg faktisk også ret hurtigt uvenner med. Så vi er endt her i ingenting. Så det er derfor, at det ser lidt flat ud i den ene side. Og så er det også sådan, at i alle de rigtige podcasts, så drikker man jo et eller andet. Gerne en meget fin og dyr te, man har importeret fra England, eller hvad ved jeg. Men jeg drikker hverken te eller kaffe. Faktisk ikke rigtig nogen varme drikke. Så jeg har ikke en masse fancy kopper og en masse fancy ting at drikke. Så det er bare vand, det her. Men det er min eneste fancy kop. Og nu kan man måske forstå, hvorfor jeg er så glad for den. Den er købt på Bornholm af en keramiker, der bor derovre, og det hedder simpelthen en patkop. Og jeg er meget glad for, at hun har valgt at lave nogen, der ser sådan her ud. Så følte man sig lige lidt mere accepteret der. For ellers er det altså ikke fordi, jeg støder på mange andre som mig. Men jeg har i hvert fald min kop. Så mig og min kop. Men lad os komme i gang med det skal handle om strik. Og jeg synes, vi skal starte med at snakke om, hvad jeg har på. Og det er også det færdige projekt, jeg har med den her gang. Der er jo selvfølgelig meget, der er blevet færdigt, som jeg aldrig har set, eftersom det første afsnit, men det kan jo blive en frygtelig lang opbremsning, så derfor så har jeg besluttet mig for, at det bare bliver den her, vi kalder finished object den her gang. Og det er Guldregn af Annette Danielsen fra et hæfte, hun har lavet, der hedder Guld og Grønne Skove, hvor hun har designet i garn for guld.dk, altså det her plantefarvede garn. Og den er strikket i deres skotske lammeuld, tror jeg. Den hedder, ellers hedder den skotsk højlandsuld. Jeg tror, den hedder skotsk lammeuld. Det er den med den lange løbelængde. Så det er sådan den tynde. De har også den newzealandske lammeuld, som er noget tykkere, men det her det er den tynde. Og den er farvet med noget indigo. Og så er det deres alpaka i hvid, altså i ufarvet. Og det er noget garn, min søster har købt til mig på bestilling fra mig. Det kan ikke lige huske, hvornår det er. Det er et stykke tid siden. For det første, vi har et stort hus. Det gør, at man har plads til et stort garnlager, kan jeg afsløre. Og vi har et værelse nede i kælderen, som alt efter hvem man er her i husstanden, kalder garnværelset eller gæsteværelset. Men dernede har jeg et dobbelt garderobeskab, som er fyldt til bristepunktet med garn. Og der har det stået længe nede og hygget sig. Og så slog jeg op en gang. Det må så have været sidste forår eller sådan noget. Den var i hvert fald med på min Make 9 2019. Og så nåede jeg et eller andet sådan et stykke op af kroppen, og så var den ikke interessant længere. Så har den ligget
indtil januar her i år, hvor jeg skulle på et 3-dages kursus, sådan en internat, det var faktisk et forløb, ikke et kursus. Og der havde jeg brug for et eller andet, som man sådan hurtigt lige kunne strikke, hvis man nu for eksempel lige kunne nå at have en halv time på værelset inden aftensmaden eller sådan noget. Og der var det her var faktisk det eneste, jeg havde liggende, som bare sådan var rimelig meget ret, og bare gik rundt og rundt. Den slags, jeg plejer, ja, det kan vi også tage nu. Jeg er ikke en monogam strikker. Jeg har gang i mange projekter, og jeg skal have noget, der sådan ligesom kan lidt forskelligt og lidt af hvert på forskellige tidspunkter. Og da jeg skulle afsted på det her kursus i slutningen af januar, så var det her det eneste. Der blev jeg lige afbrudt af mit ældste vidunder, som lige havde brug for nogle penge. Han går i klub, så de kan købe sådan nogle madkort. Men det, jeg ville snakke om, det var, at jeg havde brug for et projekt, som gik rundt til, fordi jeg skulle på det her kursus, og det her var det eneste, jeg havde liggende. Så derfor så fik jeg startet lidt op på det igen, og så var det jo egentlig meget sjovt at strikke, og så blev den gjort færdig. Den er strikket i noget vævestrik, så man bruger kun én farve ad gangen, og der er næsten kun retmask, og der er lige de her knopper, de bliver lavet af en orangmask, men det er ikke særlig meget. Så den er nem overskuelig og til at gå til, og så sidder den godt heroppe for oven. Den har en forhøjet nakke, det er ikke lavet med vendestrik, men man lukker simpelthen af og strikker frem og tilbage og lukker løbende af, og så samler man op til halskant til sidst. Men det synes jeg er blevet rigtig pænt, og den sidder rigtig godt. Og den er dejlig let og samtidig lun, så det kunne ikke være bedre. Men det er det færdige projekt, som vi får at se her den første gang. Så skal der nok komme flere senere, så kan det være, jeg lagde mærke til, at Strikkefeen, en af de danske podcasts, jeg følger, hun lavede sådan nogle opsamlingsafsnit, hvor hun for eksempel viste alle sine sjaler. Og det synes jeg var en rigtig god idé, sådan for at ligesom lave det lidt interessant i starten, når man ikke er kommet rigtig i gang endnu. Så det er en idé, jeg tænker, jeg også vil bruge. Men nu synes jeg, vi skulle snakke om, hvad jeg har på pindene. Og jeg har altså mere på pindene, end jeg viser jer. Men hvad har jeg? Jeg tror, jeg har fire projekter her, så det bliver dem, vi starter med. Og først så skal I se min kofte, som jeg har slået op til her forleden dag. Det er en selbukofte fra koftebogen 2. Og den bliver strikket rundt, og så skal den klippes op senere. I opskriften skal man slå 6 klippemasker op. Men det er fordi, der skal syes på maskiner, og jeg hækler altid og klipper op. Og der er det altså alt rigeligt med 3. For man skal have mindst 3 for at kunne hækle rigtigt. Men det alt andet, hvad man slår op ud over, det bliver bare overflødige masker. Man skal have gemt det væk, eller så kan man blive nødt til at sy kantebånd på og alt muligt. Og det synes jeg, for at være helt ærlig, er lidt noget bøvl. Det er det der med at springe over, hvor gade er lavest. Men jeg har fundet ud af, at når jeg slår 3 masker op og hækler og klipper, så ligger det så pænt om på bagsiden. Og det bliver en helt fin jævn kant fra hæklingen, så der behøver man ikke gøre andet. Der er ikke noget, der skal klippes af. Nogle gange kan man godt lige sy den til, hvis man synes, men det har ikke altid gjort det. Jeg har for eksempel lavet Copenhagen cardigan af Petit Knit på den måde, og den har simpelthen lagt sig så flot om på bagsiden, man kan overhovedet ikke se, at den ikke er, at den ikke skulle se sådan ud fra starten af. Det ser virkelig pænt ud. Så det håber jeg selvfølgelig også, det kommer til i den her. Det er lidt anderledes, når det er med 2 farver, det er Copenhagen cardigan selvfølgelig ikke, men jeg tror, det kommer til at fungere, og ellers så må jeg jo selvfølgelig finde på et eller andet. Men det er altså en selbukofte, og det er faktisk en herremodel, som jeg er faldet over. Den her. Men min bliver, fordi jeg ikke har så meget garn, som man skal have i opskriften, også fordi jeg ikke er en mand trods alt, så bliver min kortere. Den har meget lange ærmer, og den er også meget lang, den her. Så det, jeg gør, det er, at den her rapport med de her mennesker, mand kvinde her, den kommer igen herop, så den skal jeg simpelthen af. Så jeg starter simpelthen her. Så det, jeg har strikket, det er den første lille rapport her, og så er jeg ved det store, brede stykke med rosen der. Og så gør jeg det samme trick på ærmerne, at jeg simpelthen piller 2 rapporterne ud, og så tror jeg, det kommer til at passe med det garn, jeg har. Man skal bruge 400 gram, og jeg har af bundfarven, og jeg har 300. Og jeg kan ikke skaffe mere. Garnet, som jeg strikker i, det er det her. Fra Rauma Finul, som jeg købte ved Rasmilla, da hun havde ophørsudsalg, før det blev til strikkesalongen. Og der, ja, det lå sådan set ikke ind på hjemmesiden, fordi på hjemmesiden, der kunne man kun købe Rasmillas egne garner til ophørsudsalgspriser. Man skulle i den fysiske butik for at få fat på noget af det andet, hun havde. Og jeg synes, jeg havde ikke lige mulighed for at komme til Amager, så kan vi også sige det.
Men jeg gik ind på hjemmesiden, og så søgte jeg på ravmor og finuld, og så selvom det ikke lå der i menuerne, så kom man altså ind til det alligevel ved at søge på det. Og derfor så kastede jeg 6 farver i kurven, som jeg vurderede, så den kunne passe sammen på kryds og tværs, fordi der kunne sagtens være noget, der nåede at blive udsolgt, før det nåede frem til mig, hvis det nåede frem til mig. Men jeg var så heldig, at jeg fik 3 af farverne. Og de her 2 var så 2 af dem. Og efter lidt, den tredje er sådan en rigtig lyserød. Og efter lidt at gå og kigge på dem og lidt frem og tilbage, så er jeg ved med mig selv om, at det er de her 2, der passer bedst sammen, så det er dem, jeg har valgt. Men der er kun 300 gram, og jeg kan ikke få fat i mere. Den eneste butik, jeg kan finde i Danmark, som sælger Rauma Finuld, det er en, der hedder Fru Pigalop. Jeg ved faktisk heller ikke, hvor i landet den ligger, men hun har en netbutik. Men der er ikke, hun har ikke den her farve. Og så skal jeg til at bestille for Norge, og det, altså, bliver det da først et par laver. Det gider jeg slet ikke med 12 og dyre porto og sådan noget. Så vil jeg hellere prøve mig frem. Og jeg er ret sikker på, at det nok skal fungere med garnmænden, eller så vil jeg vurdere det, når jeg kommer lidt længere. Jeg skal nok finde ud af et eller andet. Ja, men den bliver strikket rundt, og så som sagt klippet op, og den bliver også strikket rundt ved ærmerne, og den bliver klippet op til ærmegab. Det har jeg ikke prøvet før, men jeg tænker ikke, at det kan være mere vanskeligt, end at gøre det her foran, og der har prøvet det masser af gange med stor succes. Så det var en selbo-kofte. Selbo, ligesom i de der selbo-vanter, eller selbo-votter. Yes. Så den ligger lige, jeg har lidt pause nu her, fordi at jeg er startet på noget andet. En knit-along, der startede den 1. marts. Og det var faktisk en af de, jeg havde lagt op, som en af mine Make 9 2020. En Himalaya-bluse af Helga Isager. Den har jeg længe gerne vil strikke, ja, siden den her bog kom. Den hedder The Map Collection. En af hendes ældre udgivelser. Og der er den her smukke Himalaya-bluse i, som er lavet med kiler og i, ja, i 6 forskellige garn, og både mohair og i uld. Og den har jeg altså længe haft. Jeg synes, den er helt fantastisk. Og hun kan altså virkelig noget med farver og design og façon, Helga Isager. Så den her længe gerne vil lave, og så nu her, hvor jeg er lidt optaget af at bruge af mit garnlager og mine rester, så er den jo helt oplagt. Der skal ikke, den ene farve skal der bruges 100 gram af, men ellers så er det 50 gram og 25 gram af mohair. Og det er sådan noget, der er ret nemt at gå ned og finde på mit lager. Jeg kan lave mange, ud over den, jeg er i gang med, i mange forskellige farvevarianter. Men jeg er lidt forelsket i den originale. Jeg synes, farven er ret pæn, så jeg har sådan lænt mig lidt op af det, men dog, så bliver det så alligevel slet ikke ligesom den. Men den lagde jeg op, og så var der en, som jeg følger på Instagram, der hedder Blommerier. Hun hedder Anbrit i virkeligheden, som skrev, om ikke vi skulle lave en knit-along. Og det gjorde Merete, som Merete fra De Løse Ender, en anden podcast, jeg følger. Hun ville også gerne være med. Så det aftalte vi, og den aftalte vi skulle starte 1. marts. Og jeg tror faktisk, at Merete har nævnt den på sin podcast, men jeg har ikke fået set det seneste afsnit nu, fordi jeg har ikke været ret meget hjemme. Har arbejdet rigtig sent her de sidste mange dage. Så det er ikke lige noget endnu, men det tror jeg, at Merete har. Men jeg startede på min, og den, jeg nåede så langt her. Og den er lysere end i bogen, men det er lidt i de samme toner med noget grå og noget koks og noget lille og sådan. Og den bliver i den mørke hernede forneden, det er den, man skal have 100 gram af. Det er noget gammelt, noget fra garnudsalg, noget højlandsul, jeg har købt deroppe. Ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er købt til. Jeg tror, det var fordi, jeg havde noget af den der Gollum, som var sådan en gulgrøn, der var meget moderne fra mange år siden deroppe fra, som alle skulle have. Den skulle jeg også have, og det er slet ikke min farve. Jeg kan slet ikke lide den. Men den skulle jeg have, fordi den var moderne, og så kunne jeg jo ikke bruge den, så den passede ikke til noget som helst af det, jeg havde. Så tænkte jeg, hvis nu køber noget koksgrå og sætter til, så kan den da bruges til det, men det blev heller ikke til noget. Og så nu har jeg fået den brugt til et tæppe, jeg har lavet, som er blevet færdig her i vinters også. Og så tænkte jeg, at ja, så stod det der mørkegrå bare. Der er sådan set nok til en bluse i sig selv, men jeg kan stadigvæk bruge den sammen med andet. Så jeg tænkte godt lige tage 100 gram af det til den her. Og så er der en sådan en mellemgrå her. Det er jeg lidt i tvivl om. Jeg tror måske, det er rullesten fra garnudsalg. Det er i hvert fald, det kunne sagtens være derfra. Det er også bare noget rest fra eller. Jeg tror faktisk, det er resten fra en et tidspunkt, der teststrikkede jeg for Trine Påskesen, Knit by Trine P. Og hun lavede sådan en damejakke. Og nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Jeg tror, den hedder Spring.
spring jacket. Nordic, et eller andet. Hun har både en med fall og en med spring. Ja, jeg tror, den hedder noget med spring jacket. Det er i hvert fald sådan en lang cardigan med ret riller og så en snoning på ærmet. Og der tror jeg faktisk, jeg har brugt det her sammen med en lys mohair fra Garnet Salg. Jeg tror, det er der, det kommer fra. Så er der en tvinde i. Med sådan sandfarvet noget. Den er købt op ved Henriksens uldspinderi i Skive. Det er en dejlig butik. De har ikke åbent særlig meget. Men der kan man få tvinde og spinde og de uldgarner, som de nu spinder fra Især. Og så jeg tror også, de har Jensen-jarn. Og så har de også Sanne Fjallands kvaliteter, men ikke med Sanne Fjallands mærke på. Men de har også noget andet, som er helt mænd til tvinde, som bare er noget, de sælger til det tyske marked. Der er også et andet markat på, som man kan få mega billigt. Men det her, det er tvinde og en af farverne fra Isærs farvekort. Og den har jeg brugt til en bluse af Helga Især, som hedder Vivi. Som er med sådan noget hulkrusmønster på vrangen, som er sammen. Og der er den sat sammen sådan en grøn, sådan en søgrøn spinne. Men der var masser tilbage, så der var lige til en Himalaya. Og så har jeg tre mohairfarver. Kom her. De her to, det er nogle rester af noget drops silkmohair, jeg har købt for lang tid siden. Den ene, den er brugt til en kadosvetter, som er lavet af kæresjern. Og den her, den er fra Dahlia af Lene Holme Samsø. Og den hvide her, det er den er på hjertegarn. Og den købte jeg faktisk på et tidspunkt for at sætte den sammen med en Peruvian Highland Wool, fordi jeg vil lave den der ballon jakke af Petit Knit. Men den kunne jeg godt selv se, at når man ikke er en størrelse petit, så er den der ballonjakke ikke altid det bedste valg. Den gjorde ikke noget godt, det kunne jeg godt indse, før jeg overhovedet fik den på pindene. Så derfor så havde jeg pludselig en masse nøgler, hvid mohair, som er blevet brugt i alle mulige projekter. Jeg havde købt mega billigt et eller andet sted, hvor de havde det til halv pris. Jeg tror, det var Ofeik og Co. faktisk. Så det er blevet brugt både i en sorbet cardigan og alle mulige andre projekter, hvor to sorbet cardigans faktisk, og alle mulige andre projekter, hvor jeg kunne bruge hvid mohair. Så det vil være det sidste, det her ene nøgle, men der er i hvert fald nok til den her Himalaya. Men det er altså en netalong, vi har gang, og jeg kan se, jeg havde selv lavet et hashtag, fordi jeg faktisk ikke tænkt over, at Merete, hun havde nævnt det i de løse ender, som jeg har kaldt Himalaya KRL, men hun har lavet en, der hedder, jeg tror, den hedder Himalaya De Løse Ender, eller De Løse Ender Himalaya. Der var i hvert fald flere, der var i gang, som jeg ikke vidste. Og sådan noget. Så det er rigtig dejligt og rigtig hyggeligt, at der er flere, der strikker det samme samtidig. Og jeg synes, det er en rigtig flot bluse, som den er der mange, der gerne vil lave. Det er jo en Helga Især opskrift. Og det vi har en historie sammen. En historie, ja. Og måske en lidt præcedens for, at det ikke altid går helt godt med mit temperament og Helga Især, fordi hun har altså en speciel måde at beskrive det på. En ting er, at hun kører alle de her samtidig, og samtidig, og samtidig, og samtidig. Det vender man så måske til, når man lærer, at man skal læse det hele igennem af hendes opskrifter, før man begynder noget. Men det, som virkelig kan bringe mit temperament op og koge lidt, det er, når man har klaret sig igennem en hel gang samtidig, hvor det oven i det heller ikke er bare sådan noget med at tage ud på fjerdepind. Nej, nej. Så er det skiftevis hver fjerde og hver sjette. I den ene side, og i den anden side er det så hver 8. eller hver anden, eller et eller andet, som slet ikke passer sammen, så man er nødt til at lave sig et helt Excel-ark, for overhovedet at kunne holde styr på sine udtagninger eller indtagninger. Når man så er færdig med det, så skriver hun, lav den anden side modsat. Og det er simpelthen for luset. Det er simpelthen for lavt. Hvis det var en gratis opskrift, så synes jeg, det var i orden, men det er simpelthen... det irriterer mig. Det er ikke særlig professionelt, at man ikke lige... Altså, jeg har løst det, og jeg har seriøst lavet Excel-ark. Og så har jeg kunne lave det modsat. Men det har taget mig helt vildt lang tid, og det er jo... Altså, hvis man nu ikke er så systematisk og struktureret... Ja, okay, nu kom det igen, det med, at jeg synes, jeg er struktureret. Men hvis man nu ikke er til sådan noget, så kan man da blive frygtelig forvirret. Og der skal der være plads til alle strikker, og når man laver en strikkeopskrift, så synes jeg altså, man skal gøre sig umage i forhold til, at alle, der køber den og betaler penge for den, at de så faktisk også kan forstå den og bruge den til noget. Tænk sig at sidde overhovedet ikke forstå den og have betalt penge for den, og så må bare smide hele skraldespanden, det vil jeg simpelthen. Det synes jeg ikke er i orden, og jeg synes ikke, det er jo en kritik, der har været helt fra start af, og det er ikke noget, der bliver ændret på, det er ikke blevet bedre i hendes nye opskrifter. Men jeg tilgiver hende gang på gang, fordi det er så flot, det hun laver. Altså hun er jo virkelig, virkelig dygtig. Man kunne måske synes, at der i sådan en stor firma kunne være mulighed for at sætte noget hjælp på, eller få nogen til at hjælpe hende
med at skrive de opskrifter mere på glukose. Det, der undrer mig, er, at hun faktisk har testdrikker. Tænker, de kunne jo også godt melde tilbage og sige, at det her det er komplet uforståeligt. Ellers så er jeg bare ubegavet, siden at jeg altid kløjs rundt i de her opskrifter. Men no mind. Nok om Hika Isager. Hun er super dygtig, og jeg bliver ved med at gladelig at købe alt, hvad hun laver, fordi at der er så mange smukke ting i, som jeg bare bliver nødt til at eje. Den her, den, jeg havde troet, at der ikke ville være noget Helga Isager kuk med den, men der er lidt, fordi at man laver den ved at lave sådan nogle bindestrikskiler, og nogle gange så strikker man sådan nogle pinde, der går hele vejen henover. Og så skal man tage ud på hver et eller andet, hver sjette pind ude siden. Og det er jo ikke for samme pind, fordi man laver de her kiler. Så det skal man sidde og tælle meget nøje med og huske, at nu er der to pinde side i den her. Nu er der to pinde siden i højre side, og fire pinde siden, jeg tog ud i venstre side. Så jeg har sat en masse markører i, nu har jeg så lige fjernet dem, fordi nu er jeg nået, i starten var det hver sjette pind fem gange eller sådan noget, og nu er det så hver fjerde pind, så derfor så, det her det er den første udtagning, hvor det så nu bliver det hver fjerde pind fremover, så behøver jeg ikke at have markeret længere nedad. Men ellers er det helt umuligt at se, synes jeg. Så, men ja, jeg håber, den bliver fin. Det tegner i hvert fald meget godt, synes jeg. Farverne er jeg tilfreds med. Det var den. Så har jeg to andre projekter med, tror jeg. Ja, den ene er bistrik. Jeg kan få den frem her. Jeg kan rigtig godt lide, når jeg har gang i mange store projekter, lige at slå op til noget babystrik, som man sådan føler kan blive hurtigt færdig, så man ikke simpelthen bliver helt stresset ved at tænke på, at der går to måneder, før jeg er færdig med et eller andet. Så er det godt at have et eller andet, som jeg ved, jeg kan blive hurtigt færdig med. Og jeg har valgt at slå op til denne her. Alene Holm Samsø fra hendes. Hun har lavet to, der hedder babystrik på pind 3. Det her det er den nyeste. Så har hun lavet sådan en fin serie, der hedder Hjerteblad. Og det er også den der på forsiden. Der er både romper og trøje og kjole og langærme og kortede udgaver og toppe og alt muligt. Der er faktisk ikke en langærmet bluse, men det er det, jeg har valgt at lave, fordi det var det, jeg havde lyst til. Så jeg bruger, bare topopskriften, og så sætter jeg ærmer på efter kjoleopskriften. Så det tænker jeg nok skal blive godt. Så den, ellers, altså den kommer til at se ud ligesom romperen dernede i hjørnet, men bare en bluse. Jeg er nået hertil. Nu skal jeg til kopper ærmer og noget. Noget et okay stykke ned af kroppen. Det er simpelthen sådan et sødt lille mønster. Jeg elsker hulmønstre, og særligt de her blade, som Lene Holm Samsø laver rigtig mange af. Det er simpelthen, jeg kan slet ikke stoppe, nødt til at blive ved med at strikke, indtil jeg er helt færdig med det, fordi det er simpelthen så sjovt at se, hvordan de her blade de kommer frem undervejs. Jeg har lavet utallige bellaer og dahliaer, og også den her hjerteblad, det er slet ikke den første. Garnet er Sandnes merinoul. Jeg skal til at skifte nøgle, jeg har ikke fået det med ind. Men det er tynd Sandnes merinoul, som jeg har også købt ved. Det er også ved Ofræk og Co. Samtidig med den hvide mohair faktisk. Hvor det var til halv pris. Jeg troede, jeg skulle bruge det til en bluse til mig selv. I dobbelt tråd, en der hedder Dragonfly. Men det blev alt for tungt. Alt for tungt. Og så blev jeg også lidt skræmt af det der. At det var sådan noget superwash merino. Det havde jeg ikke tænkt over, da jeg købte det. Og jeg er lidt bange for, at det vokser. Jeg tænker særligt, når det er strikket med dobbelttråde og i en stor voksen bluse, så kan det blive et helvede, som det kunne trække langt. Så jeg tror, jeg havde 14 nøgler. Jeg strikker det op til babytøj, fordi det fungerer meget godt. Dem, jeg har foræret noget af det væk til, og de kan fint vaske, og det vokser ikke for dem, og det krymper så heller ikke for dem. Så det bliver brugt til forskellige babyprojekter. Det vil ikke have en voksen bluse i det. Men det er også godt nok at have lidt på lager til til forskellige barselsgaver og sådan. Den her, den bliver til en af mine kollegaer, som har en lille pige, som lige er blevet et år. Hun skal have sådan en bluse her, og så strikker jeg også et par bloomers til. Jeg ved ikke helt, hvilke mønster det skal være endnu. Det skal ikke være hjertebladsbloomerne. Det bliver for meget med hjertebladet på hjertebladet. Så det skal være nogle mere neutrale, men der finder jeg nogen. Hvis ikke jeg har nogen i nogle af mine opskriftsbøger, så finder jeg nogen på Ravelry. Jeg har noget gråt. Ja, kunne ligge ned, jeg tænker. En mørk og grå, sådan en koksgrå faktisk. Men jeg tænker, kunne være fint til det. Men jeg skal også lave et par hjertebladbloomers til en anden kollega, som har en lille datter på halvandet. Hun fik et par, da datteren blev født, og hun har været så glad for dem, og synes, de var så cute. Og hun elsker, hun er så glad for det, jeg kan strikke til hende, så det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne. Så hun får et par
hjertebladblumer i en større størrelse. Og det bliver i det her garn også. Lige så godt få det brugt. Og det er en flot farve. Det er en af mine yndlingsfarver. Det er jo også derfor, jeg købte det. Yes. Så tror jeg, vi når til det sidste projekt, jeg vil vise, jeg har på pindene. Og nu bliver det sådan lige nogle helt andre farver og lidt vildere. Det er et sjal. Steven West, som jo laver de vildeste ting. Men jeg synes virkelig, at han laver mange fine sjaler. Skal vi se, om vi finder nogle penge. Den er lige lidt krøllet, fordi den bruger hernede i strikkebordet. Det er det her sjal. Det hedder Stripified. Det er faktisk et bedre billede herom, fordi min er nemlig... Den her udgave er med alle mulige farver. Det er min ikke. Min bliver ligesom den her i tre farver. To farver, der ligesom går igennem i striberne hele vejen. Og så til sidst en kontrastfarve til kanten. Og det bor hernede. Ikke noget særligt langt. Så hvis det er kun på en 60 cm pind, så er man ikke så, ikke så stor detalje nu. Midt på en pind er jeg også. Nå. Der er alle mulige teknikker. Noget med nogle retriller og noget med at strikke to pinde fra samme side. Og noget perlestrik er der også. Og så, er jeg lige blevet færdig med en tofarvet patentsektion. Og nu kommer der noget med nogle store huller. Og der er sektionerne, der kommer igen længere nede. Jeg synes, det er mega fedt, og det er mega sjovt at strikke. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får det brugt i de her vilde farver, men det er altså virkelig sjovt at strikke. Og jeg synes egentlig, det er pænt, så måske hvis det er til en grå bluse eller sådan noget, så skal jeg nok få det brugt. Den grisefarvede her, nær sagt. Den her, det er Merino fra Guld også. På et tidspunkt så havde de et eller andet tilbud med 20% rabat på deres hjemmeside. Der var ikke så mange farver tilbage, men jeg skulle bare have noget, fordi der var rabat. Så det blev den her, jeg fik købt sammen med en orange, som jeg har brugt til nogle strømper. Og den har ligget lidt, fordi jeg egentlig ikke helt vidste, om jeg overhovedet kunne lide den, og hvad jeg skulle bruge den til osv. Den er farvet med krabbe, tror jeg. Men så var det her Stripified sjal, det kom. Og så fandt jeg det her på mit lager. Rimelig vildt garn. Det er... Jeg har lyst til at sige Manus de Lurgøj. Det tror jeg, det er. Det er op for Garnus selv. Det er det håndfarvede garn, de har oppe ved Garnus selv. Er det Manus de Lurgøj? Nej, det... Jo. Og det tror jeg, det er. Nu bliver jeg lige i tvivl. Jeg tror, det er Manus de Lurgøj. Hvis det er det, så er det håndfarvede af kvinder i Uruguay. Ellers så er det der... Malabrigo. Nej, det er Manus de Lurgøj. Det var til Saltum i 2018. Jeg plejer at være afsted på Saltum Uld Festival med min strikkeklub, eller med mine søskende, eller min mor, eller noget. Og vi var afsted strikkeklubben i 2018. Og det var der, så kørte vi forbi Garnusal på hjemvejen. Og der købte jeg det her. Det var vist til halv pris. Og det købte jeg også bare, fordi det var på halv pris. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle bruge det til. Men jeg har fundet ud af, at de er ret fine sammen. Og det skal nok blive godt. Kanten, som jo så skal være en kontrastfarve, der har jeg en vild pink liggende nede i mit garnskab. Jeg har faktisk ikke taget den op endnu her i stuen. Den er fra Hedgehog Fibers. Den er ikke helt pink, den er jo med alle mulige farver i. Det er en, jeg har fået af min søster. Jeg tror, det var en julegave. Vi giver også nogle gange hinanden sådan nogle adventsgaver. Det kan også godt være, det var der. Den er ret vild, men jeg synes faktisk, den kunne lave en meget fed kontrast til kanten til den her til sidst. Yes. Det. Ja. Altså... Normalt i strikkepodcast, så får man også vise sine strikkeposer frem. Jeg har ikke så pokkers mange. Men sjælet her bor i den her lille grønne pose, som er fra Garnkisten i Aarhus, som jeg har fået af Tine, der har Garnkisten. Så står, I'm counting. Den er meget sød. Men ellers er det ikke sådan det, jeg bruger flest penge på. Jeg kan sagtens se, at de er søde og fine, men jeg er ikke sådan helt lige nået dertil endnu, at jeg kaster så mange penge efter det. Jeg har nogle stykker liggende, fordi nogle gange så får man også nogen med gratis, når man køber et eller andet. Så jeg har nogen på Jernfreak, der er fuldt med, når jeg har lagt ordre der og sådan noget. Men lige nu, der køber jeg jo slet ikke noget garn. Jeg har et mål for 2020, der går ud på, at jeg skal have nedbragt mit garnlager. Det var sådan set også mit mål for 2019. Det gik også nogenlunde. Det var også derfor, jeg ikke var på Saltum i 2019, fordi jeg kan slet ikke finde ud af at sige nej, når jeg først kommer sådan et sted hen. Så derfor så skal jeg holde mig væk. Så målet var i 2019, at der skulle bruges mere garn, der blev købt. Og det lykkedes også. Og det er det samme mål for 2020. Men jeg kan ikke sige, at jeg ikke vil købe garn. Jeg har også allerede gjort det her i 2020, så det kommer ikke til at, kunne overholde simpelthen. Jeg har købt lidt. Jeg har for eksempel købt noget grå
noget grå finuld, fordi at der var den der lyserøde, jeg snakkede om, som ligesom blev tilbage, og den, hvad skulle jeg bruge den lyserøde en til, så synes jeg egentlig, at grå lyserød, sådan en elefant-musekombination, synes jeg egentlig meget sød. Så der tænker jeg at lave en kofte i de farver. Så har jeg også købt noget hvidt, fordi jeg havde noget blå. Det er så ikke rave med finuld, den der fra Norge, hvad hedder den? Hillesvug, tror jeg. Men som, ja, det virker som fuldstændig det samme garn. Det er noget, jeg har købt derinde på Instagram. Men der er også en del af det, som jeg skulle have brugt. Sådan en flot jeansblå, faktisk lidt ligesom den her. Og der har jeg købt noget grå til, for at få, for at få den blå brugt. Og der vil jeg lave en kofte fra Koftebogen 3. Den der, jeg hedder den gamle Sandvik, den som mange har lavet. Med sådan en blomsterbord. Nogle brede blomsterbord deroppe. Den er rigtig fin. Den tror jeg, det skal være. Så jo, tak. Og så har jeg faktisk også, også købt noget pladegarn. Men det var en gave. Det var, fordi jeg havde strikket en sorbet-cardigan til min svigerinde. Og så ville jeg ikke, have nogen penge for at have strikket den, men hun ville gerne give mig et eller andet. Så hun ville så købe garn til en bluse, jeg ville strikke til mig selv. Og der har jeg så valgt, at det skulle være noget pladegarn, for det har jeg aldrig prøvet, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Jeg kan jo som sagt godt lide sådan noget, godt lige sådan noget garn, ligesom rave finuld, sådan noget, som er lidt rustikt, og sådan lidt hen ad det naturlige. Og der synes jeg i hvert fald, pladegarn som er uspundet, det må der være i den kategori. Det må der også være mindre miljøbelastende faktisk, når det ikke har været igennem et spænderi. Det er selvfølgelig blevet farvet. Men det har jeg altid godt kunne tænke mig at prøve, og jeg fik sådan en fin bog af min svigermor i festerskab sidste år, som hedder Strikkesaga, af en norsk strikkedesigner. Og der er nogle rigtig fine modeller i. Og der er en, jeg tror, den hedder ikke Cecilia. Måske hedder den Cecilia, jeg kan ikke helt huske det, men den er super flot og er i ensrød pladegarn, så det er den, jeg har fået garn til. Så der er i hvert fald masser af ting at gå i gang med, når det her det er færdigt. Og ja, når jeg sidder og strikker, så mit hoved det bobler over i det, jeg kan godt sidde med et eller andet og så lige, ej, de her to farver, de er rigtig flotte sammen. Jamen, det kunne jeg jo lige bruge til det her og sådan noget. Så begyndte at have en notesbog, hvor jeg skriver tingene ned i, så jeg ikke lige glemmer alle mine gode idéer. Jeg har også masser af idéer til ting, jeg gerne sådan vil designe, hvis man kan sige det. Ikke fordi jeg drømmer om at lave strikkeopskrifter, fordi jeg tænker, det er et stort ansvar. Jeg har jo selv lige siddet og udtalt mig om, hvor vigtigt det er, at alle kan forstå det og sådan. Og du er nødt til at stå til rådighed med support og så videre, hvis, i hvert fald det synes jeg, for at man kan ligesom behandle ens kunder ordentligt, og det tror jeg ikke helt, jeg har overskud til det. Sådan 24-7, jeg har et fuldtidsarbejde og tre børn, og ja, på tiden, da min mand, han læser adgangskursus til ingeniørstudiet, og det er hardcore, skal jeg helt sige. Han blev aldrig færdig med sin studentereksamen way back, så det han havde de to år, han har gået på gymnasiet, kunne ikke bruge til noget, så han skulle ligesom tage det her adgangskursus, hvor de kører en studentereksamen ned på et år. A-niveau matematik, B-niveau fysik, C-niveau kemi og engelsk og dansk oveni. På et år. Og nogle af tingene er sværere end til en studentereksamen, fordi at man skal kunne noget mere matematik for at blive ingeniør. Så han knokler, han er i skole i Herning hver dag til klokken 4, så kører han hjem til Viborg, så han er hjemme lidt i 5, og så er det bare lektier ud til langt ud på aftenen. Og der er afleveringer i de fleste af fagene hver uge. Det er ikke meget, vi ser til ham herhjemme. Jo, han sidder her og laver lektier, men det er ikke meget hjælp, jeg får ud af ham. Så jeg kører lige mit eget arbejde, som jo også nogle gange til tider kan være voldsomt presset, heldigvis ikke altid. Det er sådan lidt i bølgedale, gudskelov. Men så er der jo lige de der tre børn. Og det der store hus, der skal holdes. Og så skal der også være plads til strik. Men det er selvfølgelig, det kommer i sidste række i den forbindelse. Og der skal laves mad og handles ind. Og det skal også være sund mad. Og ja, der er meget at se til lige for tiden. Men det er for en begrænset periode. Han skal til eksamen til juni, og så skulle det jo gerne være overstået, og så kan han komme ind på selve ingeniørstudiet, og så tænker jeg, at det bliver smooth sailing. Kan jeg sagtens sige, jeg er ikke alt det der med teknik, det er ikke lige mig. Jeg kan godt matematik og sådan noget, det kan jeg godt, men fysik og sådan noget, jeg forstår ingenting. Det er en grund til, at jeg ikke har læst de slags ting, men noget samfundsvidenskabeligt. Men vi har hørt, at ingeniørstudiet er ikke det samme som det her adgangskurset, at adgangskurset er suverænt det hårdeste. Så det er godt at vide, at det første år, når det så overstod, så skulle det gerne bedre, og så kommer han også til at vælge en linje, hvor han kan beskæftige sig med det, han interesserer sig for. Så det skulle gerne lige lidt tænke lidt, så vi kan få lidt mere overskud i den her familievirksomhed. Yes, men jeg håber, at I har syntes om
den her podcast, og I har lyst til at se med, hvis jeg skulle finde på at lave flere afsnit. Jeg har ikke nogen sådan faste planer om en fast kadence. Det kan jeg simpelthen ikke overholde. Det skal være, når jeg lige har tid. Og det er jo ikke, altså jeg kan sagtens være så meget på arbejde, at jeg kan ikke lave det her, når børnene er hjemme. Fordi vi har kun, altså vi har stor åben stue og køkken og sådan noget, så jeg kan ikke gemme dem af vejen, så jeg kan få ro til det. Og jeg synes helt ærligt, de skal være være en del af videoen. Så derfor så bliver det, når der lige er lejlighed til det, så skal der selvfølgelig også være noget færdig strik at vise frem. Men som sagt, så har jeg jo tænkt over, hvordan man kan løse det her i starten ved at bruge strikkefiens opskrift på det. Men jeg håber, I har nydt det. Og så håber jeg, at vi ses en anden gang.